Ja. Det bliver sindssygt. Lange knuser Brian. Firmaet tjener penge. Han er fuld på det, han står og hopper. Han tripper. Pas på, Jan! Ud til siden! Kom så, Brian! Ja, kom så. Løb nu! Løb nu! Løb! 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 Ja! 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 Hvor er det sindssygt, Team Lange! Ja! Ja! Hvor er det sygt! Tillykke. He-man. Sådan long, mand. Du vandt overlegen. Godt løbet. Tog du ikke tid? Nej, det har den anden en, der har. Hvem tog tid? There is only one Spartacus! Lav lige, Brian. Lav lige, Brian. Sekunder om at løbe den. Så lav lige, Brian. Nej. Det tror han for helvede, som han farer. Ja! Han laver en, Brian. Ja, der må der ikke